Hej, i dag der skal vi lave Aarhus Revyen her i Facebook-køkkenet. Det man starter med, når man laver en Aarhus Revy, det er, at man skal starte med at finde 5 rigtig gode skuespillere, som ligesom kan udgøre grundingrediensen. Oj, der var der lige 5 gode skuespillere her. Vi kunne lige prøve at trække en plakat. Sådan. Bang for en plakat. Der tilsætter man så lidt god musik. Man tilsætter et spillested. Det er Hermans i Tivoli Friheden. Så skal man lige ud og finde nogle datoer. Der skal man lige være lidt opmærksom på, at det skal være økologiske datoer. De må godt have noget modenhed. Så der har vi valgt 3. april til 4. maj. Man skal også have et grafisk layout. Der har vi snydt lidt i forvejen og har præpareret noget, som med lidt guld og glimmer og bronze fortæller, at det er altså en fuldfed, frisk revy, men også en revy, der peger ind i fremtiden, som vi serverer. Blander man alt det her med 10 del tequila og 1 del rigtig dårlig farhumor, så har man simpelthen en Aarhus Revy anno 2024. Jeg kan kun sige, skynd dig ind og køb din billet på aarhusrevyen.dk. Det bliver hyggeligt.